Vi skal derhen. Du skal hen til vejen. Vi er eksperter. 24 ud af 24. Ja. Det kan vi. Ja. Uff, shit. Okay. Hvad spiller Harry på Gryffindors Quidditch-hold? Nå, ja, søger. Søger. Ja. Hoop. Be happy. Håb. Håb. Men det er bare sjovt at komme sådan lidt rundt, fordi der er nogle af gaderne, jeg ikke har set før. Det synes jeg er meget interessant at se. Ja. Men hvad ved dig? Du er stort set rene ved her. Altså, jeg har kun været her, når jeg skulle besøge dig nærmest, jo. Jeg har altid gerne vil prøve det der bare pasta. Der, lige der på hjørnet. Hvilket Hogwarts-hus er du inde? Er du kollegie? Det må være Gryffindor. Jeg er en Gryffindor. Ej, er jeg Hufflepuff? Ej, det gider jeg ikke være. Jeg er Hufflepuff. Er du Hufflepuff? Ej, undskyld. Okay, hvem vandt VM i Quidditch? Er det Irland, Bulgarien eller San Marino? Det er Bulgarien. Nej! ...85 minutter og 14 sekunder. Så vi er på 6. pladsen. Ud af 6. Det var meget sjovt. Ja, det synes jeg også. Vi kan godt prøve det igen. Ja, men næste gang skal vi gøre det bare lidt hurtigere, ikke? Ja, det var, synes jeg, er lidt pinligt, at vi er på sidste pladsen.